Der kommer de! Hej alle sammen. Jeg prøver lige at stå og råbe jer lidt op. Jeg står hernede. Jeg hedder Marie, og jeg er guide her i Randers Regnskov. Og jeg vil rigtig gerne fortælle jer lidt information omkring vores los, mens I får lidt at spise. Vi er jo så heldige, at vi her i Randers Regnskov har en lille los-familie. Så vi har altså en mor og en far, og så i maj måned sidste år, der fik vi altså 2 unger, 2 hunder. Og det kan godt være lidt svært at kende forskel på vores los, men jeg prøver alligevel at se, om jeg ikke kan fortælle jer, hvordan man nemmest ser forskel. Det er sådan, at vores han er altså den største, og han har altså skiftet til sin vinterpels, så han er altså meget hvid, især på brystet og på ryggen. Vores hund, moren, hun har altså ikke skiftet til sin vinterpels, og det gør hun faktisk ikke, har vi lagt mærke til om vinteren. Så hun har stadigvæk lidt den her røde farve hen over ryggen, hen over brystet. Og de 2 unger, de har altså fået vinterpels, så de er også blevet hvide, og så er de altså lige en tand mindre end forældrene. Det kan være lidt svært at se forskel på dem. Jeg kan se, at der er en af ungerne, der forsøger sig med et hop herovre på træet. Det er altså en af vores unger, der klatrer op her. Men de los, vi har herinde i Randers Regnskov, det er altså europæisk los. Og det er altså los, som findes her i Europa. De findes op i det nordlige Norge, Sverige, Finland, faktisk helt over til Rusland. Man kan altså også finde dem i det sydvestlige af Europa. Og en gang for mange år tilbage, helt tilbage til bundestenalderen, der levede der altså også los lige her i Danmark. Lossene kan jo bare kravle op i det der bur, ikke også? Der har simpelthen været rigtig meget jagt på den her fantastiske Og på taget hernede. vi altså har.